Hej Karina og Morten og Asger og Ella og familien Brun og Mormor og Leif. Vi vil gerne sende en lille hilsen ned fra det franske, hvor vi holder jul med et tysk indslag i år. Prøv at se her, så er der et lille lækkert julebord her, vi har lavet. Mig og far, vi sidder lige og spiller backgammon. Og så har vi tændt op i brændeovnen herovre. Super hyggeligt, giver en masse varme. Hernede har vi julegaven herovre. Så ude i køkkenet her står min mor sammen med Gudrun og laver lidt julemad. Hallo. Og i år for første gang, der har jeg stået for flæskestegen. Og den er blevet skidegod, hvis jeg selv skal sige. Prøv at se sværden der. Just so. Har vi den herovre. Gode sager. Vil du sige noget, mor? Så skal vi salaten. Skal vi salaten? Og julebordet. Og julebordet. Det gør jeg. Vi får desværre rå rødkål i år. Men så er det jo. Jeg samler din mad, mormor. Og så har vi juletræet herovre. Det er special made. Homemade. Christmas tree. Ja, exactly.